hedder Rasmus Gaard Boring. Jeg er pianist, og jeg er redaktør i forlaget Højskolerne. Vi er i gang med en online-serie, hvor vi præsenterer nye sange i højskolesangbogen, fordi Danmark fik en ny højskolesangbog den 12. november 2020. Der er 601 sange i bogen, og 151 af dem er nye sange, og det er nogle af dem, vi skal synge sammen med jer her. Til at hjælpe mig med det, der har jeg inviteret sanger og sangskriver Julie Maria, som også er en af de nye unge kvinder, der er repræsenteret i højskolesangbogen. Og det er dejligt, at du har lyst til at være med. I dag der skal vi synge en sang af Halfdan Rasmussen. Og ham er der jo mange, der kender sådan fra rim og ramser og ABC. Men der er faktisk en del af hans tekster, som også er i højskolesangbogen med sådan en lidt mere alvorlig klang og tone. Halfdan Rasmussens digterskab, er det noget, du kender til? Ja, han har helt sikkert været en stor del af min opvækst, og jeg tror bare, han sidder i min og Danmarks DNA. Altså, og så når jeg læser den her tekst, så synes jeg, det er fint at opleve det åbenlyse af en mand med så meget lethed og humor, bærer den dybde. Ikke? Det er jo sådan, lethed kommer bedst nedefra. Og der er ikke nogen tvivl om, at Halfdan Rasmussens lethed, den er at mærke i alle hans tekster, men dem, hvad vi skal med her i højskolesangbogen, de har en lidt mere alvorlig klang, specielt den her, der er skrevet i efterkrigstiden. I 2015, der ville Halfdan Rasmussen være fyldt 100 år, og det var i den forbindelse, at den internationale højskole lavede en sangkonkurrence, hvor de spurgte en masse komponister derude, om de kunne have lyst til at komponere nye melodier til i forvejen kendte Halfdan Rasmussen tekster. Og Christian Bisgaard, han sendte et bud ind på den her, som hedder Stille Nat, som er blevet en rigtig, rigtig flot sang. Så en gammel tekst med en ny melodi, og sådan er der jo også mange andre eksempler af det lige præcis i højskolesangbogen. Vi håber, I vil synge med på den her sang, der hedder Stille Nat. Den har nummer 469 i højskolesangbogen. Og hvis ikke du har bogen hos dig, så kan du også gå ind på højskolesangbogens hjemmeside i det, der hedder sanghåndbogen online. Der ligger alle tekster, og du kan også lytte til musikken og i øvrigt også læse meget mere om baggrunden for sangen. Men nu altså Christian Bisgaards melodi til Halfdan Rasmussens Stille Nat. Stille nat, hvor kornet der benynder. Stille nat, hvor stjernerne står til. Under græsset dybe grønne hønder sover en din mund engang har kendt. Bag det løverne der gælden fløjter vugger mørket om et spurvepar. Over søen løber myg på skøjter under månens krumme. Mån du fandt og nu har mistet en, hvis han engang var lys og let, flygtet fra det kar, som nu er præstet og når et med jordens åndedræt roligt smuler i deres glemte dage dæmper synker. Røstets lyse ture skal en gang vugge mod dit bryst, og du skal glemme hvad dit egen mørke hjerte sang. Den du søger skal du aldrig finde. Den du finder er en del af den, som forløste hvad du inderst søgte mod, at dårlig smuldrer helt.
græssets dybe grønne hønder, så er ingen mund engang har kendt. Bag det grønne lyster lidt en skygge, mørket vokker om et spurpar. Nattens dybe stilhed står op.